Biler har altid været en del af den danske velfærdsmodel. Uden biler går Danmark i stå. Vi bruger dem til transport til og fra arbejde, når vi skal på ferie, til og fra supermarkedet eller lægen. Ja, faktisk bruger vi biler til stort set alting i dag. Udover den personlige transport, kører biler også varer og forsyninger af enhver art ud i vores samfund. Danmarks Automobilforhandlerforening blev skabt af 135 automobilforhandlere, som de dengang og stadig kalder sig. I 1936 bestod Danmarks bilpark af 135.000 biler, hvoraf 95.000 var personbiler. I 2009 er dette tal vokset til 2,6 millioner biler, hvoraf de 2,1 million er personbiler. En luksusbil kostede i 1930'erne kun omkring 20.000 kroner, mens man ikke kan købe mange luksusbiler i dag, uden at komme i nærheden af 1 million kroner. I 1936 var der kun lidt over 100 forhandlere af nye biler. I dag nærmer tallet sig 600. Men når bilen var kommet ud på de danske veje, var det op igennem det forrige århundrede således, at de tit og ofte måtte til mekanikeren. Samfundets redningstjenester havde rigeligt at gøre med at betjene nødstedte bilister. I dag kører de fleste moderne biler tusindvis af kilometer uden fejl. Alle medlemmer af Dansk Automobilforhandlerforening får deres værksteder kontrolleret af teknologi.